Tirsdag den 19. september starter jeg igen et online forløb op i meditation. Du kan være med fra 19:30 til 19:55 eller til 20:15, hvis du har lyst til at være med og fordybe dig yderligere. Hvert møde vil have et hovedfokus. Første møde handler om kroppen, andet møde om åndedrættet, det tredje møde om hjertet, og det fjerde møde har bevidstheden som hovedfokus. Hver gang vil vi besøge kroppen, den fantastiske evne til at spænde af, hjælpe os til at være til stede i nuet, og vil besøge åndedrættet og undersøge, hvordan vi får hjælp til at holde fokus og koncentration. Hjertet vil også være med hver gang, og hjertets forunderlige evne til, at vi kan være venlige over for os selv, venlige over for andre, og mærke, hvordan kontakten til hjertet smitter os og smitter dem, vi er sammen med, også på afstand. Sidst, men ikke mindst, vil vi hver gang inddrage bevidsthedens fantastiske mulighed for at iagttage, hvordan livet udfolder sig i en uendelig strøm fra øjeblik til øjeblik, og at vi via vores bevidsthed har mulighed for at sidde, være med det, være taknemmelig over det, uden at vi behøver at sagsbehandle på sindsindholdet, men bare kan lægge mærke til, hvordan det skifter fra øjeblik til øjeblik. Hvis du har lyst til at være med, kan du læse mere på vores hjemmeside om, hvordan man tilmelder sig. Og jeg håber at se dig online.